NMF Industries havde store problemer med en svejserobot, som blev for varm og gav for meget svejsesprøjt. Flere firmaer bød ind på en løsning. Danrobotics, de kom så ind og hjalp os med at finde en løsning, som kostede kun en fjerdedel og absolut den bedste løsning, vi overhovedet kunne komme i nærheden af. I stedet for at bygge en ny robot, har Danrobotics opgraderet robotten med en ny strømkilde, styring og CMT-svejser. Vi har fået en meget, meget bedre svejsning. Vi kan svejse meget tyndere materiale med MIG, fordi vi har fået den her nye CMT-svejser på. Det gør vi så, at vi kan tage nogle af de dele, vi normalt håndsvejser, dem kan vi lægge over på robotten nu og få en helt anden tid på svejsedelen. Svejseoperatør John Christensen er glad for den nye løsning. Det er pænere, det den laver i dag, end den gamle strømkilde gjorde. Opgraderingen har også gjort det muligt for NMF Industries at svejse i aluminium. Firmaet er en del af Skovsager Group, der også har afdelinger i Kina og USA.